Velkommen til min allerførste YouTube-video. Jeg kan ikke svare på nu, om der kommer til at komme flere, men grunden til, at jeg egentlig laver det, det er egentlig til alle jer, der også følger med på Instagram, TikTok, så vil jeg egentlig gerne vise endnu mere også af min hverdag. Så denne her video kommer til at være en vlog, så kommer jeg måske til at lave en masse mere, men det kræver altså også, at det er noget, I gerne vil se. Så smid et subscribe, smid et like. Det bliver et lidt længere format inden Instagram og TikTok, hvor det ofte går lidt stærkt. Fordi jeg vil gerne vise jer meget mere af min hverdag med træning, kost og også de tanker, som jeg gør, og tips og tricks, som jeg også kommer til at dele med jer, så I også kan opnå de allerbedste gains. Let's go, boys. Det er fucking grind season nu. Just run for your life. Godmorgen venner, i dag er fredag den 22. marts, klokken er 7 om morgenen, og vi står til tidligt op hernede for at kan komme tidligt ned og træne, skal ned og have en god overkropstræning i hus, inden vi selvfølgelig skal arbejde, have en masse aktivitet og generelt set bare nyde dagen, så jeg starter selvfølgelig ud med en kop kaffe, inden vi skal ramme en rigtig god overkropstræning, og nu skal jeg altså også lige have lidt at spise. I dag bliver altså også lige en morgenmad med hvad jeg har, nemlig noget brød, peanut butter og æble ved siden af, og så selvfølgelig en kop kaffe. Nu har jeg været på Bali i lidt over en måned. Nu har vi lige taget en tur til Lombok, som er en naboøen hertil, og jeg nyder virkelig at komme afsted til Bali. Jeg bor selvfølgelig i Danmark, men de andre gutter, som jeg er afsted med, bor faktisk fast på Bali og er alle sammen selvstændige. Man kan sige, at jeg er jo så heldig, at mit arbejde med mine klienter er 100% online, så det er egentlig ligegyldigt, om jeg sidder hjemme i Danmark eller sidder hernede på Bali og kan arbejde med dem. Så udover at kan nyde de lækre omgivelser, en masse sol og varme osv., så det jeg synes, der er næsten allerfedest ved Bali, det er, at det rent faktisk er et sted, hvor man promoverer den sunde livsstil. Jeg skal alle være her et par måneder, og jeg har lige lidt under en måned tilbage nu, og det er jo sindssygt fedt. Så nu vil jeg lige færdiggøre min morgenmad, og så skal jeg så lige med ned og ramme en rigtig god overkropstræning. Let's go venner, så rykker vi altså fuld squat ned i fitness nu. De andre er heldigvis stået op, og det er altså pisse fedt at kunne angribe fitnesscenteret sammen med sine kammerater. 4 stykker, der rykker ind fra morgenstunden af. Det er altså bare lidt mere motiverende end selv at skulle gøre det, så nu skal vi have en stærk træning i hus. Let's go! Så lidt CrossFit-inspireret gym, pisse fedt, virkelig et nice gym, synes jeg. Nu er vi lige i gang med at få varmet op, inden vi skal i gang med en overkropstræning. Jeg kan faktisk godt lide at køre en opvarmning, hvor man også kan få noget varme i overkroppen. Udover opvarmning, for lige at få lidt varme i kroppen, så er det også rigtig vigtigt at få varmet op til den muskelgruppe, vi skal træne. Vi starter ud med noget skulderpres, så lige få ordentlig varme i skulderen, lige få varmet rotatorkoflen op, så vi undgår skader og er klar til at presse igennem. Vi kører også lige et opvarmningssæt her, for lige at få varmet skuldrene helt op, inden vi kører i gang med det første working set. Og det, der er allerfedest ved at træne hernede, det er jo selvfølgelig, at man rent faktisk gerne må træne i bar mave. Men vi kommer til at skal køre lidt mange reps i dag, de er kun 35 kilo. Selvfølgelig prøv altid at køre fuld range of motion i generelt set alle øvelser, så hele vejen op, hele vejen ned i forhold til, hvad din mobilitet, fleksibilitet også kan klare med god teknik samtidig selvfølgelig. Så det sidste working set. Så hvis jeg kører i alt 3 sæt til shoulder, så begynder der også at komme pump på nu. Let's go! I det her sæt, så prøv lige at tænke over at sidde lidt mere oprejst, når du kører. Få albuerne ned fremad, for så kan du også få længere range of motion på. Yes. Fin vinkel af albuerne. Kom, stille og roligt pres. Ja, stille og roligt ned, hold tempoet. Kom, pres. Ja da. Og sjov historie, det er faktisk Mathias, han er min online klient. Kom. Vi er i gang med at gøre ham helt sweatet. Så tror jeg faktisk ikke, man kommer til at føle sig mere som en crossfitter, når man er nede i et crossfit-inspireret center og skal til at køre pull-ups. Men der kører vi også lige en warm-up. Selvfølgelig med kropsvægten, der kan vi ikke justere så meget til i forhold til kilo, men der kører jeg bare det halve af min normale gentagelse. Så let's go! Så er vi nået til første rigtige working set. Jeg kan rigtig godt lide at køre mine pull-ups rigtig kontrolleret, som I måske også lagde mærke til, så har jeg altså helt strækte ben. Kører meget kontrolleret og får fuld range of motion på. Det vil også sige, at jeg kommer også op i det fulde stræk og for ovenfor. Bare få allermest ud af min pull-up, så
selvom vi træner i CrossFit-inspireret center, så kan vi altså ikke pull-ups ligesom crossfitterne. Og der får vi nemlig det fulde stræk dernede af, som er pisse lækkert. Fordi det gør altså også, at vi får arbejdet lidt på hans traps. Så vi kan se meget kontrolleret. Stille og roligt ned, stille og roligt op. Jeg tror, en crossfitter vil få ondt i øjnene at se det der, fordi det er altså musklerne, der rent faktisk kommer på arbejde her. Tror du godt, du vil holde derop? Selvfølgelig. Men nu har de pakket ned, har de ikke, så det kan jeg desværre ikke gøre. Eller hvad? Nej, det lyder lidt som en dårlig. det har de ikke. Okay, lad os gøre det. Lad os prøve. Det er jo easy. Nu er der bare langt ned. Okay, jeg må gerne. Det går næsten hænderne nu. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne være crossfitter. Så burde man jo fortjene en længere pause, når man lige har climbet det reb der, men det er sgu bare i gang med pull-ups også. Den er lige ved at være der. Det er altid det sværeste, venner, i incline press i Smith-stativ. Det er sgu altid lige at få bænken til at stå. Men ellers så 30 grader bænk, vinkel på, og så er det vigtigt at få albuen ned foran her, så vi presser opad. Sådan er så perfekt. Det er en af mine yndlingsøvelser til bryst lige i tiden. Første working set, og vi kører til 3 sæt her også. Kom nu. Hvis du vil se ud som mig, så skal du også tage dig sammen. Kom nu. Kæft, spotter, mand. Så skrider han bare, når jeg har brug for hjælp, mand. Heldig, det var i Smith-stativ, det der. Så blev vi færdige med den. Nu skal vi lige køre et sidste øvelse til ryg, hvor vi kommer til at køre en seated row variant her, som egentlig er sidste store øvelse i dag. Så skal vi bare lige have et supersæt til køllerne. Pull-ups kørte vi jo den vertikalt fra, så kører vi lige en horisontal trækbevægelse. Selvfølgelig full range of motion as usual. Hele vejen frem. Samler skulderbladene her tilbage. Og så får vi også mest muligt ud af det. Så vi er så nået til dagens sidste øvelse, hvor vi kører et supersæt, så med low pulley her. Til triceps, vigtigt at få et stort stræk i albuen og holde albuen så stille som overhovedet muligt. Giver vi lige 10 sekunder, så går vi så over til incline bicep curls, nok en af mine yndlings bicepsøvelser overhovedet, hvor vi altså får en rigtig god vinkel på bicepsen, rigtig godt stræk. Kører altså 3 sæt i den her øvelse her, så armene de fødder med lov at arbejde det sidste stykke. Let's get it. Så er det last set, best set, baby. Kom så. Sidste. Ja, let's fucking go. Endnu en klasse træning. Let's get it. Så er det så bare hjem og rykke nogle proteiner, det bliver godt. Så er de kommet hjem efter en vanvittig træning. Nu skal jeg lige have taget min kosttilskud, og så kører altså den her proteinrige morgenmad egentlig bare græsklukurt, proteinpulver og mysli. Nu fik jeg en masse carbs fra morgenen af, men ellers så skal jeg bare lige have fyldt lidt på, og så skal vi altså ud og spille paddle om cirka en times tid, så jeg skal lige have klaret cirka en time 2's klientarbejde nu. Så vi kommer hen og skal spille lidt paddle nu i sindssyge faciliteter. Det er et
villakompleks med rigtig dyre villaer, hvor der bor ret kendte mennesker og omkring 7.000 kroner per nat, så vi spiller egentlig bare lidt paddle her. Men I kan se lidt primitiv fodboldbane, der også er her. Ellers er der beachvolley, og så er der paddelbane og så videre, så vi skal ind og spille et par timers paddle nu. Jeg elsker også at være aktiv ved siden af min styrketræning, spille paddle, spille alle mulige sjove aktiviteter for også at få lidt cardio ind, fordi det er der altså også rigtig mange sundhedsmæssige aspekter i. Det er klart, min største målsætning er jo selvfølgelig at få bygget de her arme større og få bygget muskelmasse på, men derfor er der altså rigtig mange positive fordele også kan hente ved at dyrke cardio, og der vil jeg jo altid anbefale at lave noget, du synes, der er sjovt. Jeg hader seriøst at stå på et løbebånd, så for mig så noget som at spille paddeltennis, bare lige kan få pulsen op, det er også noget af det, der giver endnu mere glæde, og bare promovere den aktive livsstil endnu mere, så det er pisse fedt. Men nu skal jeg også ind og have forbrændt lidt kalorier, nu skal vi ind og spille noget paddle i et par timer, så det skal nok blive hårdt. Så har vi lige fået overstået 2 timers paddle, og det var sindssygt hårdt, og nu har de altså lige inviteret os op i en af deres villaer, som faktisk stod tomme nu for at spise frokost. Det kan I lige prøve at se, det ser sindssygt lækkert ud. Det er altså nogen, der koster omkring 5-10.000 per nat. Prøv lige at se den her udsigt her, det er jo seriøst for lækkert. Så nu vil vi egentlig bare lige chille lidt her ved poolen og få spist en frokost, inden vi også skal hjem og have arbejdet. Jeg skal hjem og arbejde med mine klienter. Thank you. Så er vi lige kommet tilbage til villaen efter et rigtig lækkert frokostmåltid, og jeg tænkte lige, at jeg lige vil prøve at tage med og se den villa, som vi har lejet. Den koster cirka 1.200 danske kroner. Vi er jo så 4 til at dele det, så det er egentlig ikke ret meget per nat. Men kom herhen og se. Herude, der har vi udendørsområdet med en nedkølet pool. Det er faktisk kun mig og Jonas, der har været i den. De andre har ikke været i den endnu. Men ellers et sted her, hvor vi egentlig bare plejer at ligge og chille lidt. Stedet her, der plejer jeg egentlig at sidde og få min morgenkaffe, sidde lige og få en lækker snack og så videre. Så kan I lige komme indenfor her også. Der har vi altså et rigtig lækkert køkken, som I kan se. Der mangler sgu ikke noget, selvom at vi egentlig ikke rigtig laver mad herhjemme. Det får vi for det meste ude. Men ellers så kan I se lige her, der er sat min computer klar. Det er egentlig her, jeg plejer at sidde og arbejde lidt. De andre sidder over i loungen, sidder lige og chiller, sidder faktisk og arbejder lidt, så vi vil nok hellere hoppe ovenpå, hvor det er, vi har værelserne heroppe. Vi har nemlig 3 værelser heroppe, og der bor mig og Holk sammen, og så har de andre 2 drenge, de har faktisk hver deres værelse. Så det herinde, det er deres badeværelse, som de deler 2 stykker sammen. Alle sammen er egentlig super fint, altså virkelig en lækker villa. Og så har vi herinde, der bor Jonas. Fantastisk udsigt, altså det er nok det allerlækreste på det hele, det er simpelthen den her udsigt, det er så mega lækkert. Så kan I komme med videre herind, så har jeg lige fået lov også at vise Lukas' værelse, som er lidt mindre end Jonas. Jonas han vandt lodtrækning mellem de 2, men endnu et værelse med sindssygt lækker udsigt, det er det generelt set på alle værelserne. Så kommer vi så ind i King Suite, som mig og Holk, vi har fået lov til at skal ligge og kramme herinde sammen. Som også er sindssygt lækkert, lidt større end de andre. Selvfølgelig alle rummene med aircondition, og endnu en gang fantastisk udsigt. Det er altså lækkert at kan ligge lige her og vågne op til den her udsigt. Jeg ved ikke om Jonas, som du lige kan prøve at filme ud. Det er fandme en lækker udsigt at vågne op til. Lad mig sige det sådan her, vi klager altså ikke over det her sted, vi bor nu, og så skal vi faktisk også hen og bo et andet sted her om et par dage, så det glæder vi også til. Men den her villa, der kan man så godt bruge sin hverdag generelt set. Så har jeg altså lige fået klaret et par timers arbejde, og nu tager jeg lige en tiltrængt pause. Det er altså lækkert at kan sidde her. En masse vandmelon, en proteinbar, så vi også får stikket op på det, og så selvfølgelig en sukkerfri sodavand, som jeg lige skal ind og hente i fryseren, den skal være helt kold. Så kan jeg lige sidde og nyde her, og så er det tilbage til arbejdet igen.
Sådan her ser det oftest ud, når vi sidder og arbejder. Jeg har min lille station lige her, og så sidder de andre egentlig herovre bag ved mig på grinden, sidder og arbejder, og det er sindssygt fedt også, og at vi kan spille hinanden op, spare med hinanden osv., så vi får altså også arbejdet en masse timer, selvom at vi er i lækre omgivelser. Det giver altså bare endnu større produktivitet også til at få tingene gjort, og rent faktisk gøre det, hvor man synes, det er mega fedt. Så hvis jeg lige går ud for at finde noget at spise, og vi faldt altså over det her skilt, hvor der står Friday night, steak night, så ja, det er min livret bøf, så nu skal vi ind og se, hvad det er for noget. Vi skal i hvert fald ind og have en lækker bøf, håber jeg på, så kom med. Så hvis vi lige fået vores mad, det ser egentlig rigtig lækkert ud, og så er der altså gratis refill, så mange man egentlig har lyst til på grøntsager, mashed potato og fritter. Så vi må jo se, vi er 3 drenge, så må vi se, hvor meget det ender med, vi rykker herinde. I hvert fald glæder mig til en lækker bøf nu. Sindssygt god bøf, som vi fik, og den dræbte os fuldstændig, så vi egentlig bare lagt lige og chillet og snakket og arbejdet lidt nede i lounge-sættet. Nu er vi egentlig på vej i seng, og jeg vil bare sige tusind tak, fordi I alle sammen så med. Jeg slutter altid min dag af med lidt zink og magnesium, som altså har en positiv effekt på søvn, så det er, at du rent faktisk bare kan få endnu mere ud af den tid, du også bruger på at sove.